Stjålen politibil i Metropolis. HSV. Boys. Det var det fra mig af i dag. Jeg skal vente, han lige sendt mig et link på Folums Facebook-side, hvor han skriver, at nu vil de til at lave en civil... Channel switched. Hvad fanden er det hedder? Civil... Tavs? De synes, at der er nogle uregelmæssigheder i regnskabet. Så jeg kan lige vise jer posten her, hvis I har lyst til at se det. Lidt. Det ser sådan her ud. Opdatering på Gamehuset. Vi har fået uregelmæssigheder i regnskabet, og efter en civil løsning mellem virksomheden og Brixen har det ikke været muligt, måtte vi tage sagen videre til en politianmeldelse. Vi beklager, at vi ikke har kunnet opdatere mere undervejs, men sådan ligger landet. Mens denne sag kører, I skal naturligvis for hele historien for den 30 processer over. Tro os, det var ikke sådan, vi ønskede at bruge 2017. Sådan er det. Nu må vi jo se, hvad der sker.